Du har en drøm om at blive mere muskuløs. En drøm om at se anderledes ud. Lige præcis den opgave, der handler om at bygge muskelmasse op, er den sværeste opgave af alle. Både for træner og for dig som kunde. For den kommer til at stille enormt krav til, hvad du skal spise og hvor meget du skal træne. Det, der skal til for at løse opgaven, det er, at du skal være villig til at træne 3, måske endda helt op til 5 gange om ugen. For at opgaven skal lykkes, så skal du være mentalt klar til det. Du kommer til at blive udfordret på en måde, du aldrig har prøvet før. Men vi har prøvet så mange gange, og vi ved, hvad der skal til. Så vi skal nok coache dig, så du er tryg i vores hænder. Kig på vores hjemmeside. Der er masser af testimonials, der er masser af kundehistorier, som fortæller netop den her historie her.